Hej alle sammen, og velkommen til vores første indslag her fra STU TV Glad i Esbjerg, hvor vi vil fortælle lidt om, hvad vi har lavet i vores sommerferie. Og jeg vil starte med at spørge, Jeppe, hvor var du i din sommerferie? Jeg var i Frankrig. Lukas, hvor var du? Det første var jeg i München, og så var jeg i Spanien. Anat, hvor har du været henne i din sommerferie? Jeg var i Slovenien og i Bosnien. Hvor var du i sommerferie? Jamen, jeg var lige en smut i København. Anat, i Bosnien. Hvad så du der? Jeg så skiver, båd og så også nogle gange fisker og slange. Ja. Hvad så du, Jeppe? Jeg så heste i en by, der hed Berny. Hvad så du, Lukas? Jeg så en lækker strand, der hedder Santa Pola. Hvad så du i Slovenien og i Bosnien, Anat? Jeg var i pool, så var jeg også der sø. Ja. Hvad oplevede du, Lukas? Hvad jeg oplevede? Jeg har oplevet, der var en lille burgerbæks nede i Spanien, som der hedder Joy Bluffers. Og hvad oplevede du, Elias? Ja, men jeg var i en lille by lidt uden for København, der hedder Dragør. Og det var en hel dag, vi fik til at gå der. Det var faktisk meget hyggeligt. Så gik vi rundt og så byen, og fik en hel dag til at gå med det og shoppe, og det var faktisk meget hyggeligt. Jeg var i Disneyland Paris, og der fik jeg taget et foto sammen med Fedtmule. Og så vil jeg have lov til at sige tak til alle jer, der så med. Husk, at I kan finde os på Facebook, YouTube, diverse sociale medier. Hej.